Her har vi inden eksamen bogaflevering. Vi ser fransklærer, gymnastiklærer Kristen Ejernes sidde med regnskabet. Og den anden her, det var Henning Knudsen, også lærer. Det er så Karen Wolf Jensen, der skal op i sidste fag, og det er mig, der står ved siden af. Var blevet student året før. Der er lidt nerver på, mens man venter. Her kommer Helmut Sørensen så og kalder den næste ind. Og nu er det overstået, nu ventes der blot på resultatet. Og det gik godt, og der kommer Kirsten Sund med studenterhuen. Tillykke. Så ventes der lidt på den sidste. Det er Asger, der sidder ved siden af og venter. Her har vi Marianne, der lige skal have en småt. Hun har huen i hånden allerede. Så er der lige fotografering. Det er jo dagen, hvor man skal ud og køre i vogn rundt i byen, men først skal man lige et par steder. Her holder de sproglige vogn forrest, og så kommer der de to matematikerklasses vogne bagved. Dengang var det noget nemmere at få fat i hestevogne, end det er i dag. De her kørte til daglig med tømmer og rundt i byen. Så er der afgang, og her ser vi lige Pedel Nielsen, der stod og vinkede. Så køres der fra gymnasiets meget lille parkeringsplads og ud på vejen. Det første stykke er ikke særligt langt, for det er kun til nabohuset, som er rektors bolig. Han har inviteret de 3 afgangsklasser indenfor. Denne vej står han der og peger, selvom alle godt ved, at han bor dernede. Der var vi så ikke inviteret ind med kameraet, men nu er vi nået til torvet, hvor man skal danse rundt om statuen af Frederik den 7. Sidste års studenter var jo den første årgang fra Køge Gymnasium, så det her er nu anden gang, at studenter danser rundt, og dermed er det vel blevet en tradition. Så er det overstået, og de 2 ældre herrer her havde siddet upåvirket under hele seancen.
Der er lige et glimt af fysiklærer Erwin Fischer. Og så kører man ud i byen for at besøge forældrene.